Hej, drenge, piger. Velkommen til endnu en slags review. Som jeg sagde sidste gang, at der var noget, som jeg skulle have lovet. En bestemt video fra en JBL 3 Puls, eller Plus, afhængig af hvad man nu har lyst til at kalde den, at jeg lovede, at jeg skulle review, eller i hvert fald vise etteren. Men jeg fandt så ud af, at det faktisk ikke var etteren, jeg havde, men faktisk toeren faktisk. Og jeg håber, at det er helt okay, fordi en gang imellem, så kan man godt komme til at sige noget forkert, eller en omgang slutter. Så det håber jeg ikke, at det gør noget, men jeg har i hvert fald den med her i dag, så lad os tjekke den ud. Og den er ved at være rimelig gammel. Som I kan se, så har jeg allerede tændt den, bare for at være sikker på, at der simpelthen var noget strøm på den faktisk. Fordi jeg var ikke sikker nemlig. Fordi det er kun en gang imellem, at jeg bruger den. Fordi det er en af de ældre modeller af tænd, sluk, bluetooth, lighting, skrue op og ned. Og så kan man parry den, hvis man har nogle af de gamle af dem, nemlig. Og det er kun den helt almindelige, det er ikke engang plus sign. Og så selvfølgelig pause og tænd, og så er der selvfølgelig jackstick og laderstik selvfølgelig også, som jeg lige kan se, om jeg ikke lige kan få pillet ud, så jeg vil kunne til at vise det ordentligt. Den er meget, meget stærk den her, så jeg skal lige være sikker på, at jeg ikke kan komme til at brække den. Men det kan jeg godt se, der er laderstik og jackstik, så det vil sige, hvis man har en gammel MP3-spiller, så vil man kunne sætte den til sådan faktisk. Så det er ret cool, og det vil også lyse right here, afhængig af hvor meget strøm, at man har på den. Så jo, og der sidder et lille bitte kamera her i, fordi det vil faktisk kunne gøre sådan, den tager åbenbart form for billede eller scanner en farve, hvad du gerne vil have, og så vil det begynde at lyse faktisk. Og det var nemlig grund til, at jeg faktisk valgte den, fordi det er rigtig, rigtig fedt nemlig. Men desværre så kommer jeg ikke til at kunne vise det. Men sådan er det jo. Skruer den en lille bitte smule op. Men jeg ved ikke, hvor meget at I rent faktisk vil kunne se, fordi der er ikke helt mørkt i nogenlunde. Og det gode ved det er, at man ved at trykke på knappen heromme, så vil den kunne komme til at lyse noget forskelligt nemlig. Og det er faktisk ret cool, synes jeg. Det kan I definitivt i hvert fald se bedre, og det er hele vejen rundt. Hele det her er faktisk højtaleren, hvor så er kun ved træerne, det er det cirka det her. Og så ned faktisk. Så ja, det er definitivt i hvert fald noget, man lige skal tænke på. Den er også ret cool, den her. Men jeg er ked af, at jeg ikke kan spille noget musik til jer jo. Jeg ved jo, hvordan YouTube kan være jo. Ja, den er lidt snavset og hister. Men det er jo klart. Noget af det er faktisk også bare metallet, der er begyndt at blive lidt rusten. Fordi jeg har haft den i så lang tid, som jeg har haft den i. Jeg skal se, om der ikke er selvfølgelig chance for, at jeg vil kunne klikke den bare en lille smule længere ned, så I vil kunne se, hvad det er, at jeg laver. Ender det en af mine favoritter. Den kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Også selvom den ikke gør så meget med den. Den har bare en rigtig, rigtig fed farve nemlig. Men ellers, der er ikke så meget at vise jer igen. Jo, ved at kunne tage et
et billede, så bruger man den der. Men ved du hvad? Lad mig prøve. Det er ikke givet, at det rent faktisk vil virke. Jeg har sorte bukser på. Eller jeg kan faktisk bare gøre sådan her, hvis det er. Nu går den på Bluetooth, kunne jeg høre. Så prøver jeg at gøre sådan her. Og se om der skulle ske noget. Det ser godt nok ikke ud som om. Jo. Just a little bit. Not much, but jeg prøver at tage. Ja, så jeg gør det nok ikke ud som om, at det har virket. Jeg har hjulpet en lille bitte smule, men det er ikke meget. Jeg havde nu regnet med, at det var en sort bot. Ja. Det er jo bare det er jo. Men det er ikke. Den tog i hvert fald en lille smule mere lys. Før var det kun det her nemlig. Men det er virkelig, virkelig cool. Ikke. Jeg kan også se, at jeg har prøvet at støve den bare en lille smule. Man skal være lidt forsigtig heroppe nemlig. Men det er rigtig, rigtig fedt, når man spiller på den, så begynder bassen at køre. Og bassen er også i bunden. Og det er desværre en af dem med, at hvis du stiller den, så er der sandsynligheden chance for, at den kan finde på at trille en lille smule. Men den har nu det her, så er der sandsynligheden chance for, at du også godt vil kunne stille den sådan her, hvis det er det her, man har lyst til. Men jeg kunne nu bedst lige at bare stille den sådan der faktisk. Og ja, hvis jeg holder knappen inde til lyset, så vil den gå ud nemlig. Så stille det right here. And se om jeg lige kan få jer just a little bit længere op. Just a little bit more. Just a little bit more. Der vil jeg tro. Meget bedre. Se, vi rent faktisk kunne se mig en lille smule bedre, faktisk. Så er vi på grund af kraverne, men det er lidt træls. Det er en af de ting, der man skal sidde og høre på, når man nu bor her, hvor man bor. Men jeg håber ikke, at det kommer alt for meget med ind i et. Det er ikke engang sikkert, at I kunne høre det. Men det kan jeg selvfølgelig skrive i kommentaren, hvis det nu skulle være jo. Ikke sandt. Men det var faktisk det, jeg tænkte, at jeg faktisk gerne ville vise jer. Det er sådan en god gammel klassiker som den. Og ja, en gang imellem så bruger jeg den, og hvis jeg også bare skal sidde og lytte til noget radio ved hjælp af min telefon, og så selvfølgelig til Bluetooth naturligvis. Men jeg har haft meget, meget glæde af den, og jeg har haft den i rigtig, rigtig mange år. Jeg er lidt i tvivl om, hvornår den er fra, men skriv det. Det kunne faktisk være meget sjovt at så vide, faktisk. Men ja, det var faktisk det. Husk at like videoen. Del med venner og familie. Og så vender jeg definitivt i hvert fald tilbage til jer. Det er helt sikkert. Pas godt på den anden derude. Til næste gang. Hej med jer.